Fra det moderne samfund og ude i fremtiden bliver fokus flyttet fra at være på familien og parforholdet til at være på blandt andet karriere og børn. Denne udvikling betyder, at rollerne i familien har ændret sig markant, og ikke mindst, at parforholdet i det senmoderne samfund er under pres som aldrig før. Men hvilke konsekvenser har udviklingen for parforholdet i det senmoderne samfund? Og hvordan kan det være, at man stadig vil søge at indgå i et parforhold på trods af alle disse udfordringer? Nærmere kig på Velkommen til Familier gennem årene. Det var et eksempel på en kernefamilie ligesom dem i ca. 1970'erne, men det er slut nu. Kernefamilien er gået i opløsning, og folk lader sig skille hurtigere, end man kan stave til BT. Der ender ca. 40% af alle senmoderne ægteskaber med skilsmisse. Som grafen viser, er vielser faldet og skilsmisser steget. Dette er et tegn på, at i det senmoderne samfund vælger vi at leve mere individualistisk end det traditionelle samfund. Og er idealet om den lykkelige og trygge kernefamilie stadig kørende i bedste velgående, men det er bestemt ikke altid det lykkes. I det senmoderne samfund lever vi i et meget individualistisk samfund, og derfor har vi også svært ved at binde os til en person og stole højt og helligt på dette enkelte individ. Hvis vi vil holde fast i vores ægteskaber, bliver vi nødt til at kommunikere. I det senmoderne samfund er den klassiske kernefamilie afskaffet. Her er det ikke unormalt, at børn fra tidligere forhold af ægteskaber er en del af familien, da mange par i det senmoderne samfund skilles. I det senmoderne samfund gifter man sig nemlig til højre og venstre. Den senmoderne familie er kendetegnet ved at være en toforsørgerfamilie. Det vil sige, at begge parter nu har et fast job og bidrager dermed til familiens økonomi. For eksempel faren læge og moren er frisør. De enkelte familiemedlemmer tilbringer det meste af hverdagen væk fra hjemmet og fra hinanden. Børnene tilbringer mere tid sammen med fremmede voksne, kaldet pædagoger, end med deres forældre. De opdrages nu uden for hjemmet. Mener, at det rene forhold i det senmoderne samfund ikke er økonomisk og praktisk afhængige af hinanden, som i det traditionelle samfund. I det senmoderne samfund stiller parforholdet store krav til seksualiteten, og derfor holder refleksiviteten fast i det rene forhold, fordi man reflekterer i det senmoderne samfund over forholdet. For eksempel, hvis man har et problem med sin partner, vil man reflektere over, om man overhovedet burde være i forholdet. Mens i det traditionelle samfund, der reflekterer man ikke over sin partner, da man var afhængig af hinanden, så man kunne bare ikke forlade sin partner bare på nogle problemer. I det senmoderne samfund stiller man større krav med tid, kærlighed og sex, hvor i det traditionelle samfund eneste krav var, at manden skulle kunne forsørge økonomisk, og konen skulle passe hjemmet. Forhold er et vigtigt fremskridt, da man kan selv vælge sit partner ud fra ens personlige og følelsesmæssige behov. Og man kan også selv frit gå fra partneren. Giddens mener, at det rene forhold er en kompliceret balance mellem nærhed og distance. Det er vigtigt, at man skaber tryghed og åbenhed i forholdet, så kærligheden kan vokse. Men det er også vigtigt, at der er distance i forholdet, da man skal understrege, at man er to individer, som kan klare at leve uden hinanden, men vælger at være sammen. I forhold til det traditionelle samfund, hvor man var for meget sammen, fordi man var afhængig af hinanden. For nogle mennesker kan de ikke opnå den distance, der skal være, og derfor bliver det til en afhængighed. Giddens kalder det for samafhængige. Det er folk, som har brug for at opretholde en følelse af tryghed fra et andet menneske eller en gruppe mennesker. Den senmoderne familie kan også kendetegnes ved at være børnecentreret. Det betyder, at børnene udgør grundlaget for familien, hvor det før i tiden var kærligheden, der holdt familien sammen. Der kan let opstå en splittelse mellem sine behov for arbejde og for at passe børnene. Det er især kvinder, som oplever denne splittelse og føler, at de ikke kan leve op til deres forventninger som mor, når de følger deres karrieremål. Det kaldes for ambivalens. Resultatet ved ambivalens det er, at man får ofte dårlig samvittighed og skyldfølelser. Selvom der er en masse udfordringer med det senmoderne samfund,
så søger vi stadig kærligheden uanset hvad. Og var, at manden skulle kunne forsørge økonomisk, og konen skulle passe hjemmet. Og konen skulle passe hjemmet.